Det er da Sara, der er. Du er noget lød. Wow, wow, wow. Det er seriøst, nogle kasser, mand. Hvad sker der mellem dig og Sara? Mig og Sara? Sker der ikke noget mellem mig og Sara? Hun siger, at du er helt vild med hende, alt muligt. Hey, hvad er det for noget pis, du går og siger til Louise, hva'? Jeg har ikke sagt noget. Hvad siger hun det så til mig, hva'? Ved jeg ikke. Fucking ligger og knipper mig. Hvad fuck tror du, jeg er? Du skal ikke lyve. Lad nu være med. Hvorfor er du en luder? Der er ingen grund til at blive sur, Sara. Jeg synes bare ikke, det er særlig fedt at tale om andre på den måde. Det smager godt, ja. Syg i hovedet, du er!